siger, at I skal være her. Hvorfor siger de komme morgen? Se lyset, vi har. Prøv at sætte foden for derovre. Jeg skal prøve igen. Kør nu over lige mand. Så nu er det egentlig, nu kører den selv. Så nu kunne den køre i evigheder, hvis du stod i en lukket kreds, nu så kan den køre til den tør for folk selv. Ligesom vi havde forberedt på skole. Ja, eller indtil man stopper den. Så stopper den og starter. Hvis det er med. Hvis vi nu leger jeg banden, så kan den ikke køre ud. Og det kan stoppe. Så kører den uden. Så tegner den så et nyt mønster igen. Og nu kører den uden den blå. Du kører den uden. Nej, den blå kører ikke. Den er bare den røde, der er den røde, den vifter ikke. Men der var som en, der skulle bande, så det Hvad ikke. for en er så bestemt, hvis der både er lyd og afstand? Det er det samme. Det er det samme computer. Det kan man så begynde at programmere, hvordan værdierne skal være. Når fordi kassen har en vis størrelse, så skal der være en høj værdi, inden den når ind til kassen. Eller inden den drejer. Så derfor er det en 50 cm. Kunne I forestille jer at udvikle på den? Jamen altså, så systemet er jo et eller andet sted kendt fra de der støvsuger, man har. Og køre rundt i folks hjem og støvsuger. Det er det samme med, at de har en måler, der måler afstand, og så kører den uden om møbler. Så altså, selve teknikken her kan bruges til mange ting. Altså, princippet kunne man også skifte ud med en klud, og så være sådan ren. Det var fint. Ja, præcis. Man får til alt det kedelige arbejde. Nu passer det sig selv, som de kører nu.